Hvorfor smed du en dåse i skraldespanden? Se, det var meget bedre. Nu har du fattet det. Det kan da godt være, at dåsen den er tom, men den er jo stadigvæk fuld af værdi. Vidste du, at dåser kan genanvendes? Det vil sige, at de brugte dåser bliver brugt til noget andet, når de bliver tømt og forhåbentlig afleveret i en returautomat. De brugte dåser kan for eksempel blive til gryder, nye dåser eller en madkasse. Ved at genanvende materialerne sparer man både penge og ressourcer, fordi man ikke skal bruge så meget energi på at bearbejde nyt råmateriale. Og fordi man ikke bruger så mange af naturens ressourcer. Det er rigtig godt for miljøet. Når du afleverer en dåse i returautomaten, ryger den enten i en stor komprimator, der presser dåserne sammen, så den bliver 6 gange mindre. Eller dåserne bliver samlet i store sække eller kar, inden de bliver hentet og kørt til Dansk Retursystem. Dansk Retursystem indsamler alt engangsemballage i Danmark, både dåser og flasker. Begge dele bliver sorteret, presset sammen og solgt til genanvendelse. Det vil sige, at materialerne bliver brugt til nye ting, eller de bliver brugt som nye råvarer. For eksempel kan man lave næsten 90 nye dåser af 100 gamle. Hvert år sorterer Dansk Retursystem omkring 200 millioner dåser. Forhåbentlig nogle af dem, du har drukket af. Der er over 1.000 fladmaste dåser i de blokke, der bliver sorteret og presset sammen på Dansk Retursystem. Blokkene bliver sendt videre fra Dansk Retursystem til genanvendelse hos et smelteværk. Her bliver de smeltet om til aluminiumsbarer, som er lige til at bruge igen. For eksempel til en ny madkasse. Ved at genanvende en enkelt dåse, sparer man lige så meget energi, som en computer bruger, hvis den står tændt i 8 timer. Sådan en dåse kan blive til din næste madkasse! Yes! Nej, altså, det bliver selvfølgelig ikke lavet en rund cola-madkasse ud af den, vel? Brug nu lige den inderste side af håret, ikke? De smelter den bare om og støber en ny firkantet madkasse. Det er skide smart! Og ved du hvad? De der 1500 dåser, som dig og vennerne I sat til liv sidste gang I hang ud foran skærmen, de dåser er blevet krøllet sammen til noget, der ligner en sommerhat, og så er de blevet presset ned i en stor, massiv aluminiumsblok. Og den er nogenlunde lige så tung som din skoletaske, når du har både din madpakke og din biblioteksbøger med. Og så sætter de fod under blokken. Om lidt er den dåse, du smed i returautomaten på vej i skole, født som ny madkasse med 2 fede leverpostejmær, en mast makrel på rugbrød og en svedet pølsemad. Er det ikke bare vildt fantastisk? Genbrug, genanvendelse. Og hvad nu hedder alle sammen, uanset hvad, så er det super godt for miljøet. Vi sparer på nogle af de ressourcer, der findes i naturen, og så får du endda penge, når du afleverer dåserne. Jamen, det er jo den rene gavebod. Og tag så lige og tjek dåserydderen.dk. Der er både spil, tegnefilm, fakta og en masse andet halløj. Men pas på, du risikerer at lære noget. Og husk så lige, når madkassen stikker lidt for meget, så lad være med at smide den ud. Smid den til genbrug. Måske bliver den til en af de dåser, som du hælder ned, næste gang dig og vennerne hænger ud. Jo, navnet er Tom, og hvad laver jeg her? Panden på min alu siger meget mere værd. For selvom Tom er Tom, skal han bruges igen. Men jeg kan kun smelte det som, hvis du hjælper mig hjem. Check den dåse, rydder om det kører. Check den dåse, rydder om det kører. Så tag mig retur og ikke hen i skraldespanden. Brug dog jern, den sidder lige bag panden hen i automaten. Og så får du lidt kredit, check min hjemmeside. Der står det sort på hvid. Check den dåse.